det er ærgerligt, vi ikke fik fat i stenen. Eller måske kan vi få fat i stenen. Jeg må hellere løbe op til mine venner. Vi finder stenen. Er I med mig? Ja. Vi finder stenen! Kom! Vent Så lige. skal vi bare... Hvor skal vi egentlig hen? Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg ved det. Er du sikker? Er du helt sikker? Ja. Altså, han tog stenen. Han tog stenen! Han løb med stenen. Jeg løber med stenen! Og han gemte sig. Hvad med stenen? Jeg er helt sikker på, at han er i sin hytte. Jamen, så kom. Ja, jeg gemmer mig i min hytte med stenen. Jeg har stenen. Hov, var det en lyd? Jeg må hellere gå ud. Han kommer. Jeg synes, jeg hørte noget. De er der! De kommer! Han er der. Jeg slår fra dem! Hvor kom du fra? Smut mig! Det er smart. Jeg er helt vildt. Smart trøje! Ja, jeg har lige købt den, og så... men ryg mig. Jeg har den. Må jeg lige se stenen? Hvad laver vi her? Hvad er det? Et brev. Skal jeg læse det? Ja. Hold lige det her. Gamle. Det andet. Stenen ligger på snydemandens hule. Så det der igen. Tak. Sten ligger på snydemandens hule. Hvad kan det betyde? Det ved jeg. Hvad? Den er sikkert i hulen. Kom. Stenen ligger på snydemandens hule. På? Der står på hulen. Det må være oven på hulen. Kom. Jeg har den. Kom. Lad os se. Hvordan kom vi hjem til mig? Det ved jeg ikke. Kom. Det var godt, vi fandt stenene. Ja, Wow, det var en lang rejse. jamen nu er den endelig slut.